Visicom intro. 120 take 3. Vi er kommet på location med vores Visicom MCR42 og MTP40 for første gang. Hvad gør vi? Vi starter med at tænde vores modtager, for det er den, der kan se, om der er noget støj på den kanal, vi er på. Vi trykker på Power Exit-knappen til menuen starter. Og når den er startet op, så siger den Yellow 670, og det betyder bare, at der skal være en gul antenne på med nummeret 670 på. Det er der også her. Og som vi kan se, så er der ikke nogen problemer med noget støj, der kommer ind. Der er heller ikke noget audiostøj, der kommer ind. Så den her kanal, den er fin. Så kan vi sætte den væk. Så tager vi vores sender, MTP40, bruger toggle switchen ved at holde den inde, så tænder menuen. Men vi har ikke tændt for vores bærebølge, så der er ikke noget, vi sender ikke noget ud, generer ikke nogen andre. Så kan vi klikke 2 gange til venstre på toggle switchen, til der står IRDA enabled. Så er vi klar til at synke vores sender via den her IR-port, som vi lige har enabled nu. Det gør vi ved at tage vores modtager, tryk på synk-knappen, som sidder heroppe, og så spørger den, hvilken receiver vil du gerne synke? Jamen, vi vil gerne synke RX1 til at starte med. Så trykker vi select og holder IR-porten på senderen op mod IR-porten på modtageren. Og nu skriver displayet all done. Det vil sige, at vi har synket, vi er på den samme frekvens. Vi har ikke tændt for senderen endnu. Det gør vi så ved at vi går væk fra den menu, der hedder IRDA, for den vil altid stå åben og bruge strøm. Så de andre menuer slukker selv, og nu kan vi tænde for vores sender. Og så vil I se, at nu har vi RF level, og vi har audio level ind på vores system.